Det handler om mennesker. Om at gøre en forskel. Hver eneste dag. For vores kolleger. And now it's ready. Thank you. Og for dem, vi er her for. Her er din kaffe. Tusind tak. Vi begynder dagen før de fleste. Så alt spiller, før maskinerne starter op. Også de kritiske. Og dem, der er livsnødvendige. Vi sørger for, at du har energi til dagen. Værsgo. Tak, det ser lækkert ud. Tak. Og rum til at styrke dine relationer. Vi gør os umage for, at du kan udvikle dig og blomstre. Og når livet slår kolbøtter, er der plads til, at du kan starte på en frisk. For os handler det ikke om, hvor du har været, men hvor du vil hen. Vi er der, når nye horisonter venter. Så får vi sådan her. Og vi er med til at sikre, at du kommer trygt hjem. Siden 1901 har vi skabt tryghed. Dengang som nattevægtere i de københavnske gader. Denne vej. Senere som frontløbere på service. I dag som betroet partner for tusindvis af kunder. Her er din pakke. Og stolt arbejdsgiver for flere end 300.000 medarbejdere i hele verden. Vores opgave er stadig den samme. At skabe de bedste rammer, så du trives.